sagt fortæller om, hvor man skal hen bagefter. Det synes jeg, det er jo ikke fordi, vi bliver mørkemænd af den grund, men det gør jo pludselig, at det liv, vi har her, vi ved, at det er et fantastisk sted. Et velsignet og skønt sted. Så på den måde, så er det bare at komme i gang og tage det hele ind og glæde dig over det. Tusind tak. Vi havde faktisk tænkt, at du skulle være æresmedlem af Sanctus. Det er måske en fjollet idé, men det synes jeg. Jo, men døren er åben, Kirsten. Jeg ved ikke, hvilken række. Jeg ved ikke, at en godt skal kigge her stift på dig, Thomas. Det er den her, der sidder derude på gulvet, det der Thomas her. Ja. Det er sådan, at vi kan jo se, hvordan fordelingen er. Jeg spiller noget klaver over i hjørnet, og Helene står foran og dirigerer. Men jeg af forskellige grunde, oftest fordi jeg har andre grupper og jeg ved ikke hvad, så kan jeg ikke være med alle huse. Der er nemlig, og så er det Thomas. Og så vil jeg også lige, jeg ved ikke om, at vi er nået til sidst. Vi er jo også virkelig på den måde jo velsignet, fordi vi jo hele vejen igennem har haft en præst på. Og jeg vil med at sige, det kan vi simpelthen gå det her. Og vi har haft rigtig meget af det. Da vi startede, der var det fedt ud. Du kan godt komme herover. Finn var den første præst i universitetet. Jeg ved ikke, om jeg prøvede det, men jeg har faktisk prøvet forskellige kor. Men hver gang man hører en sådan flæske, så giver jeg altså. Men jeg er klar for den første tid i hvert fald. Jeg må da så meget syge. Ja, det var det her gang, så jeg ved. Ja, tusind tak. Jeg skal jo lige sige, at faktisk er det sådan, at jeg har fornøjelse af kor, der er år ud og år ind. Fordi nu er jeg jo ansat i sociale arbejde her i menigheden. Og der kommer jo, det kan blive hvert år, næsten stort set hver år søger til vores julefest nede i Hulten. Så rigtig mange tak for det. Drenge. Jeg tror, præsten i Vesten efter dig, det var jo Mark Lewis, som er præst op i Nordjylland. Ja, og det er langt væk. Og vi havde håbet, at vi kunne nok komme til, men han ville også rigtig gerne. Men det var lige langt tur. Han kommer jo lidt til vores jobber også. Så hvis I kan møde Mark, så kan I komme med det. Men ellers så har vi vores nuværende præst, det er Ole Birke. Så kan Oles skole med det her. Du kan tage det med og hilse mange gange. Jo, det skal det. Tak fordi I lige nævnte det. Og det er de her mine dygtige musikere her. Rune Vejland på trommer. Og på plads, Peter Mikkelsen. Og jeg vil godt sige, at det er nogen, jeg arbejder rigtig meget sammen med. Altså specielt, hvad kan
engang huske, hvornår det startede pengene. Men det er jo det, vi har 94, ja. Så der er nok så meget der, det er også 20 år. Tak til jer. Tusind tak. Altså nu stopper vi med at snakke. Nu skal vi ned og spise.